sjovt. Kom her. Det er fint. Ikke for hurtigt, David. Det er jeg ikke. Jeg er bange for, at han udlægger maskinen. Jeg har ikke 70.000. Lidt længere frem på begge. Sådan, super, kig på mig. Ja, og så læn dig fremad. Sådan her, så kører du frem. Læn dig tilbage. Ja, læn dig fremad. Læn dig fremad, læn dig fremad. Sådan, kig på mig. Kig på mig. Kig på mig. Sofie, hør hvad der bliver sagt. Ja, læn dig frem. Læn dig frem, så du kører herhen. Ja, så læn dig tilbage, så læn dig frem. Kig på mig, så kører du tilbage. Er det sjovt, David? Det er dig, der skal passe på, fordi du har kørt lidt. Det går i stadig tempo, kan jeg sige. Ja, det er meget forskelligt for mig, men hun har helt fat i, hvad hun skal gøre. Så Ja. det er meget forskelligt, hvor hurtigt de lige accelererer. Men det er vel også lidt grænseoverskridende, det man skulle læne sig fremad, er I det? den grad. Ja. Så, Og tilbage. børn plejer lettere ved det end voksne, men vi snakker altså 20-30 sekunder mere, de bruger, ikke? Ja. Så... Men hvad ved jeg, det kan jo være, hun Men det er en fantastisk mulighed for at få lov at prøve sådan en der, jo, ikke? Det skal da bare komme på en tur også, det er sjovt. Ej, jeg er en rigtig kylling. Med at overgive kontrollen til sådan. Hold da op, du har haft fart på efterhånden, David. Det er jo det. Så kommer Segway-myggen. Ja, ikke blive overmodig, vel? Det er den næste problem. Ja. Det er derfor, vi beder folk om at læse først. Der har de en tendens til at vi bedre efter, end når de står oppe på Segway. Ja. Og jeg siger det til dem, så... Så kom der en der. Var du dygtig? Jeg tror også, det var en til runde. Så kører du hen til manden. Kør nu.
Ej, så tager du en ekstra tur, skat. Det er mors fødselsdag. Og børn ude at blive forkælet med McDonald's med små gaver og Segway-ture. Det er en helt omvendte verden her. Så kan du give en Segway-tur til dig selv i gavekortet. Til Amager Strand til sommer. Det er sjovt. Der kører man halve af hele timer derude. Okay. De har dem også inde i byen. Sådan nogle guidede ture. Ja. Men, Nå, hvor man sådan kører ude i det fri, ikke? Så det er må det vist utopi. være rigeligt, det her.